بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. أعوذ بك من شر أنفسنا ومن شر الشيطان وشركه، وأن نقترف على أنفسنا سوءا أو نجره إلى مسلم. قال المؤلف محمد بن عبد الوهاب مجدد التوحيد رحمه الله، وصلى في مكة 3 سنين، وبعدها أمر بالهجرة إلى المدينة، والهجرة انتقال من بلد الشرك إلى بلد الإسلام، والهجرة فريضة على هذه الأمة من بلد الشرك إلى بلد الإسلام، وهي باقية إلى أن تقوم الساعة. والدليل قوله تعالى: إن الذين توفاهم الملائكة ظالمين أنفسهم قالوا فيما كنتم؟ قالوا كنا مستضعفين في الأرض. قالوا ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجرون فيها؟ ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجرون فيها؟ فأولئك مأواهم جهنم وساءت مصيرا. إلا المستضعفين من الرجال والنساء والولدان لا يستطيعون حيلة ولا يهتدون سبيلا. فأولئك عسى الله أن يعفو عنهم، وكان الله عفوا غفورا. وقوله تعالى: يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون. يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون. وقال البغوي رحمه الله: نزلت هذه الآية في المسلمين الذين بمكة ولم يهاجروا، ناداهم الله باسم الإيمان. والدليل على الهجرة من السنة قوله صلى الله عليه وسلم: لا تنقطع الهجرة حتى تنقطع التوبة، ولا تنقطع التوبة حتى تطلع الشمس من مغربها. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا صالحا ودعاء متقبلا وقلبا خاشعا. أما بعد، ما الله سبحانه وتعالى بلنا واس بخلا وسيسترا تاقامت سي ونويسنين وفأت هست بلنين فالله سبحانه وتعالى. Om Allah subhanahu wa ta'ala kan være ind til Jannah, lidt for os alle sammen. Sheikhul Islam Muhammad ibn Abd al-Wahhab rahimahullah, han skriver: وَصَلَّى فِي مَكَّةَ 3 سِنِينَ. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, han har bedt as-salah i Mekka 3 år. Hvor mange år? 3 år. وأمر بالهجرة إلى المدينة، وتأفتب له أن بأعطت له هجرة إلى المدينة. تسمت مينا أن رسول صلى الله عليه وسلم هنا بيت الصلاة تخيء توا فاتيها تخيء سبلا هن أصبي الصلاة من دين با på anderledes måde som vi talte omkring sidste gang. Det som Sheikh Rahimahullah han mener her, at han bedte efter, at han bedte 3 år før hijra, det vil sige, at efter han fik as-salah til at være fard 5 gange om dagen, på den måde, som vi beder på i dag. Da Rasulullah alaihi wasallam var til Mi'raj, rejsen, natterejsen, og kom tilbage igen, så fik han de her 5 as-salah, der skulle bedes. Og efter den her hændelse af Mi'raj, 3 år efter,
så blev han beordret i at forlade Mekka og lave hijra og migrere til Al-Madina Al-Tayyiba. Så den salat, som han nævner her, det er den salat, som vi beder i dag med dets egenskaber, med dets arkan og wajibat. Og de tider, som Jibril Amin, han har vist Rasulullah alaihi wasallam det. Og så derefter, så lavede han hijra til Madinatul Munawwara. Og den her hijra, som er meget kendt, og det er derfra, man begyndte at lave den islamiske dato. Så derfor, når man siger, vi er 1438 år efter hijra, så betyder det, at der er gået 1438 år af Rasulullah alaihi wasallam, han lavede hijra. Det var i Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhus tid, man blev enige omkring, at vi muslimer, vi laver vores dato fra den dag, hvor Rasulullah sallallahu alaihi wasallam har lavet hijra til Al-Madina. Og hvad betyder al-hijra? Sheikh han nævner her, al-hijratu al-intiqalu min balad al-shirki ila balad al-islam. At hijra betyder, at man flytter fra shirkland til en islamisk land, eller til et islamisk land. Det her, det er en ta'rif, eller vi kan sige, at det er en fortolkning af den hijra, som der menes ved hijra al-shar'iyya i den islamiske term. Men rent linguistisk, så hijra, det betyder at forlade noget. Hvad betyder det? Forlade noget. Og i sharia, i sharia betyder al-hijra, at tarku ma la yuhibbuhu Allah wa yardah, at forlade det, som Allah subhanahu wa ta'ala ikke kan lide, og ikke er tilfreds med, og udføre det, som Allah subhanahu wa ta'ala kan lide, og han er tilfreds med. Så derfor, at forlade det, som Allah ikke kan lide, og udføre det, som Allah kan lide, i det kommer der rigtig mange forskellige ting i. Det kan også være at forlade shirk, som Allah ikke kan lide, og udføre at-tawhid. Det kan også være at forlade synder, som Allah kan ikke lide, og udføre hasanat. Det kan også være det, som vi taler omkring, at forlade det land, hvor der er kufr og shirk, og flytte til det et land, hvor der er ad-din, hvor Allah subhanahu wa ta'ala vil være tilfreds med en. Men i terminologien, så ordet hijra, det betyder al-hijratu, som Sheikh rahimahullah nævner, wa al-intiqalu min balad al-shirk ila balad al-islam. Det er at flytte eller rejse fra en shirk land til et muslimsk land. Og hvorfor er hijra tilladt? Hvorfor har Allah subhanahu wa ta'ala gjort hijra tilladt for os? Fordi at Allah subhanahu wa ta'ala gerne vil have, at en troende, en mu'min, skal praktisere sin din i frihed og være stolt af sin din. Og det er også det, der menes ved shahada, Allah ilaha illallah, at man bevidner, at der er ingen, der har ret til at blive tilbedt undtagen Allah. Man bevidner ved tawhid, man praktiserer det i sit liv. Hvis man ikke kan praktisere det i sit liv, så skal man forlade det land. Og hver gang en muslim ikke kan praktisere sin din, så er det ikke tilladt for vedkommende at være det pågældende sted eller det pågældende land. Og det er det, Sheikh Rahimahullah han prøver på at indikere, at hijra, det er at forlade en balad, et land, hvor der er shirk, og flytte til et land, hvor der er islam. Hvad betyder al-balad al-shirk? Der er rigtig mange forskellige holdninger og beskrivelser af vores ulama, hvad er balad al-shirk, og hvad er balad al-islam? Eller darul kufr, eller darul iman, eller islam. Balad al-shirk, det er det land, hvor shirk
er for det meste, og det er det, som der er blevet almindelig kostume i det land. Og derfor så kalder man det balad al-shirk, og det kan være shirk i rububiyya, det kan også være shirk i uluhiyya, det kan også være shirk i at adlydelse og i ahkam. Så det land, hvor der er mest shirk udbredt, det kalder man for hvad? Balad al-shirk. Det er også det, som Sheikh Muhammad bin Ibrahim, rahimahullah, da han blev spurgt, hvad er darul kufr? Så sagde han, darul kufr, det er det, hvor kufr det er åbenlyst, og det er det, der er mest af. Det kalder vi for dar al-kufr. Selvfølgelig der er andre meninger blandt ulema, hvad darul kufr er. Men det, som der er mest, at hvor der er mest kufr, og det er det, som der er blevet en almindelig ting blandt folk. Og når vi siger, at et shirk, det er en ting, der er blevet udbredt i det pågældende land, så kalder vi det for dar al-shirk. Hvad angår, der er nogen, der også deler de her dar al-shirk eller dar al-kufr i forhold til de folk, der bor der. I forhold til de folk, der bor der, de mener, at hvis der fleste beboere i det pågældende land, de er muslimer, så kalder vi det for darul islam. Og hvis de fleste, de er mushrikin eller kuffar, så kalder vi det for darul kufr. Det er også en holdning at have. Sheikh al-Islam ibn Taymiyyah rahimahullah, da han blev spurgt omkring darul kufr, hvad er darul kufr eller ahkam al-kufr og ahkam al-islam, så sagde han, at det er to steder, man kan ikke dømme de to steder at være en kufferland eller en islamsk land. Hver eneste person, der bor i det pågældende land, han bliver betragtet som enten muslim eller ikke muslim. Det er Sheikh al-Islam ibn Taymiyyah rahimahullah har fortolket det på den måde. Nogle ulema, de mener, at det land, hvor der er ma'dana og der er adhan, og man kan se islamiske ritualer, det kalder vi for en islamisk land, darul islam, og der, hvor der ikke er, det kalder vi for dar al-kufr. Men alle de her forskellige ting, eller forskellige holdninger, det er blandt fuqaha. Det er ikke vores emne at diskutere fiqh her. Men jeg vil gerne gøre det meget kort. Man kan ikke tage det her, den her argument, at hvis der er ma'dana og manara og qubba og adhan, alle de her ting, fordi det er, hvis der er et land, hvor der ikke findes de her ting, men der er tawhid, der er ghalib, der er for det meste, ikke også, så kalder man det alligevel dar al-islam eller dar tawhid, selvom der ikke er alle de her forskellige ting, man kan se, rent materialistiske ting, som man kan se. Og det er det, Allah subhanahu wa ta'ala, han siger, وَالَّذِينَ تَبَوَّأُوا فَإِنْ تَابُوا وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ فَإِخْوَانُكُمْ فِي الدِّينِ فَإِنْ تَابُوا hvis de laver tawbah, og de opretter holder salat, og de giver zakat, så er det de jeres brødre i islam. Og det, som der er mest korrekt, det er det første, at det der, hvor der er mest af islam, eller mest af kufr og shirk, i forhold til det, man kalder, i forhold til det, så siger man, det her, det er darul islam, eller darul al-kufr. Og ikke i forhold til de folk, der bor i det pågældende land. Så hijra, det er hvad? Det er at flytte fra en darul shirk til balad al-islam. Og hijra, det er to former, to slags hijra. Den ene hijra, det er generelt hijra, amma, og den anden form for hijra, det er en bestemt og specifik hijra. Den hijra, som er generelt, det er den, som Sheikh rahimahullah han har nævnt her i bogen, det er at forlade dar al-shirk og tage til dar al-islam. Og det er også
den her hijra, som Rasul sallallahu alaihi wasallam, han har påpeget, at der i hijra, den slutter ikke før, at tauba slutter. Og tauba afslutter ikke før, solen opstår fra vesten. Yani, i andre ord, hijra vil altid være til domdagen. Det her det er generelt form for hijra. Men hvad angår hijra, som er specifik hijra, bestemt form for hijra, det er hijra fra Mekka til Medina. Hvad? Hijra fra Mekka til Al-Medina. Yani, Rasul sallallahu alaihi wasallam, han har lavet hijra fra Mekka til Medina, hvor han forladt Darul Shirk og gik til Al-Madina al-Munawwara, som blev til Darul Islam. Fordi hver eneste hjem i Madina al-Munawwara, de begyndte at praktisere islam, og de kom ind i islams folk, og ved det, så blev det til Darul al-Islam. Og det kalder vi for en bestemt form for hijra, og det er den hijra, som Rasul sallallahu alaihi wasallam har ment, at den her hijra, den findes ikke mere. Og Rasul sallallahu alaihi wasallam, han sagde, La hijrata ba'd al-fath bal jihadun wa niyya. Der er ikke hijra efter fath, yani fath Mekka. Da Mekka blev besat, så Mekka det blev hvad? Darul Islam. Så derfor giver det ikke mening, at man flytter fra Darul Islam til Darul Islam. Nogen har misforstået den her hadith, og de har troet, at Rasul sallallahu alaihi wasallam, han mener, at der er ikke nogen sådan form for hijra mere. Man skal ikke lave hijra mere. Nej, hijra er til Yawm al-Qiyama, som jeg nævnt den her hadith, som den her hadith også bliver nævnt senere hen. Men hvad angår, at der er ikke hijra, det er en bestemt form for hijra. Det var den gang, da Rasul sallallahu alaihi wasallam besagede Mekka og gik til Medina. Det er den hijra, som ikke findes mere. Det er bestemt form for hijra, den findes ikke mere. Men den generelle form for hijra, den findes stadigvæk. At flytte fra Darul Shirk til Darul Islam, den vil være for evighed til Yawm al-Qiyama. Hvad angår selve hijra fra Darul Kufr til Darul Islam, det kan have forskellige status i forhold til forskellige situationer. Hijra kan være wajib nogle gange, og nogle gange kan hijra være mustahab for nogens vedkommende. Hvad angår den hijra, som kan være wajib, det er en muslim, som bor i en dar al-kufr eller dar al-shirk, og han kan ikke, han kan ikke praktisere sin din. For vedkommende er hijra wajib, at han skal forlade det land og gå til det andet land, hvor han kan praktisere sin ad-din. Og det er dem, som Allah subhanahu wa ta'ala, han nævner omkring i Al-Quran al-Karim, inna alladhina tawaffahumul malaika zalimi anfusihim. Særligt dem, som englene, de tager deres sjæl, deres ruh, ud fra dem. Zalimi anfusihim. De er zalim, de er undertrykker mod dem selv. De har lavet uret mod dem selv. Hvorfor har de lavet uret mod dem selv? Ved ikke at forlade det land, hvor der var shirk, hvor de ikke kunne praktisere deres din. Qalu fima kuntum. De sagde, hvad plejer I lave? Qalu kunna mustada'afina fil ard. De sagde, vi var virkelig svage i landet. Så de her engle, da de hører det her svar fra dem, i andre ord prøver de at sige, at vi var svage. Vi kunne ikke udføre vores din. Vi kunne ikke udføre vores islamiske ritualer. Vi kunne ikke udføre as-salah og de andre åbenlyse ritualer. Så qalu alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha. Så de her englene, de vil svare tilbage til de her folk, da de er i gang med at tage deres sjæl ud. Er Allahs jord, var den ikke bredt? Var den ikke spredt ud? At I kunne lave hijra hvor som helst? Ulaika ma'wahum jahannam. For dem, deres endested, det vil være jahannam ilden, wa sa'at masira. Og det er et dårligt bosted. Hvorfor vil det være ilden? Fordi de har begået en ma'siyah, en syndig handling, ved ikke at lave hijra. Og når man ser, at de ikke har lavet hijra,
så betyder det, at det var wajib for dem at lave hijra. Det er derfor, Allah subhanahu wa ta'ala, han har nævnt, at de vil komme i ilden. Spørgsmålet er, at hvad angår de folk, som bor i et land, som er Darul Kufr, måske, eller det land, hvor vi ikke kan sige, at det er Darul Islam, er det så tilladt for dem at bo der, eller skal de lave hijra? Sheikh Mohammed bin Salih al-Uthaymin, rahimahullah, han har nævnt to betingelser. To grundlæggende betingelser, det er vigtigt for at have, for at bo i et land, som er en ikke-muslimsk land. Den allerførste, det er, at man kan praktisere sin din med frihed. At praktisere sin din med frihed, det er den allerførste betingelse. Hvis man ikke kan praktisere sin din med frihed, så skal man lave hijra for det pågældende land. Og den anden betingelse, det er, at man skal have, man har så meget ilm og iman, og ens iman og viden, den er styrket, at man vil ikke falde i skævheder eller shubuhat, tvivlsomme ting, men godt kan klare sig i det pågældende samfund. Det er de her to betingelser, som han nævner, rahimahullah, ved at bo i et ikke-islamisk land. Den ene, den er ilm, det er viden, og det andet, det er at praktisere sin din. Hvad angår hijra al-wajiba, så er det den hijra, hvis man ikke kan praktisere sin din med frihed et sted, så skal man forlade det land. Det kalder vi for hijra al-wajiba. Der er også en hijra, som er velset, som ikke er wajib, men det er mustahab, det er velset for vedkommende at lave hijra. Det er, at man godt kan praktisere sin din med frihed i et land, som ikke er et muslims land, som ikke er Darul Islam, men Darul Kufr, eller Darul Shirk, men man har frihed for at praktisere sin din. Men der findes andre steder, som er bedre end det her sted. Yani, som vil styrke en mere, og man vil føle sig mere frit. Det er velset at forlade Darul Kufr i det her tilfælde, og gå i Darul Islam. Og det er det, Allah subhanahu wa ta'ala, han siger, Ya ibadi alladhina amanu, inna ardi wasi'atan, fa iyyaya fa'budun. Og min tjener, særlig mit jord, mit land, det er virkelig udbredt, og så skal I tilbede mig alene. Yani, den her ayah, den kom ned i forhold til de folk, der godt kunne lave hijra, men de lavede ikke hijra. Det vil sige, at selvom de ikke havde lavet hijra, så var det måske velset for dem at lave hijra. Eller måske var det obligatorisk for dem at lave hijra. Det kan også ske. Men alligevel har Allah subhanahu wa ta'ala sagt i Quran, Ya ayyuhalladhina aman. Det indikerer, at hvis der er nogen, der mener, at man hijra er fard, hvis man ikke laver hijra, så er man kafir, så er man forkert på. Der er nogle grupperinger desværre, der går så ekstremt, at de siger, at hvis du ikke laver hijra, så er du kafir. Men Allah subhanahu wa ta'ala siger i Quran al-Karim, Ya ibadi alladhina amanu, O min tjener, som tror på mig, inna ardi wasi'a, mit jord, mit land, det er udbredt, det er stort, for iya ya fa'budun, I skal tilbede mig med at lave hijra. Men alligevel er de mu'minin. Allah subhanahu wa ta'ala har nævnt, at de er, Ya ibadi, O min tjener, alladhina amanu, som har iman. Så man kan ikke sige, at det er kufr ved ikke at lave hijra. Der er også en anden form for hijra, som er mustahab hos Hanabila. Det er en hijra, man siger, at fra et land, hvor der er rigtig meget fitna og fasad. Og der er rigtig mange ma'asi og ulydighed over for Allah. Til et land, hvor der er mindre fasad. Der er grund til, hvorfor man mener, at det er mustahab, det er velset at lave hijra fra sådan et land, det er fordi, for det første, så når man bor i et sted, som en af filosoferne siger, at en menneske er produkt af det samfund, man lever i. Så selvom man ikke udfører dårlige handlinger, men man bliver påvirket i sidste ende,
Så derfor er det bedst, at man finder et sted, hvor man ikke bliver påvirket. Det er det ene. Og det andet, det er, at hvis der er rigtig meget fitna og fasad, så er der frygt for, at Allah subhanahu wa ta'ala vil ramme dem med sin adab og sin straf på noget som helst tidspunkt. Så derfor så er det velset, at man laver hijra derfra. Man har set rigtig mange af ahlul ilm med viden, at de har forladt deres land på grund af fitna, der skete i deres land, hvor både i Baghdad og Egypten og andre steder i gamle dage, hvor der opstod fitna, så har mange ahlul ilm og ulama forladt det sted. For eksempel Baghdad, dengang, så var der en stor bølge af Mu'tazila, der kom op, og det er dem, som begyndte at herske. Og der blev rigtig mange syndige handlinger, der var udbredt, blandt andet zina og khamr og lignende. Så har rigtig mange ulama forladt Baghdad og fandt andre steder at bo. Det ligeledes var der rigtig mange ulama, der har forladt Misr og Egypten på det værende tidspunkt, da Ad-Dawla Ubaidiyya, deres kongerige eller deres khilafa, den kom. Så gik de ud fra Misr på grund af den fitna, som der var på det værende tidspunkt. Så det er velset, at hvis der er et sted, hvor der er fitna og fasad, og man kan finde et sted, hvor der er mindre fitna og fasad, at man laver hijra dertil. Og Sheikh rahimahullah har nævnt, wal hijratu faridatun, og hijra den er fard på den her umma fra darul kufr eller darul shirk eller balad shirk til balad al-islam. Og det, som han mener her, er vigtigt at forstå. Han mener hijra, den hijra, som er fard, den hijra, som er obligatorisk, at man ikke kan praktisere sin din, så skal man lave hijra for det pågældende land. Hvis man godt kan praktisere sin din, man har ilm, man har viden, man vil ikke falde i shubuhat og tvivlsomme ting, så er det selvfølgelig mustahab og velset. وَهِيَ بَاقِيَةٌ إِلَىٰ قِيَامِ السَّاعَةِ, at hijra, den er stadig gældende, og den vil være for evighed til qiyam al-sa'ah, til dommensdagen. Yani, når solen vil stå op fra vesten, så vil qiyam opstå. Præcis det er blevet beskrevet i en hadith, som han nævner her, لَا تَنْقَطِعُ الْهِجْرَ حَتَّى تَنْقَطِعَ التَّوْبَةِ, at hijra vil ikke slutte, før at tauba vil afslutte. وَلَا تَنْقَطِعُ التَّوْبَةِ حَتَّى تَطْلُعُ الشَّمْسُ مِنْ مَغْرِبِهَا, og tauba vil ikke afslutte, før solen vil opstå fra vest. Når solen vil opstå fra vesten, så er der ikke noget tauba. Så tiden for tauba, så er det slut. Så har folk set, at virkelig den qiyama, der skulle komme, den domsdag, der skulle komme, den er kommet. Så er det slut. Så er der ikke noget tauba. Og når der ikke tauba, så er der heller ikke noget hijra. I andre ord, så mener han, altså mener Rasul sallallahu alaihi wasallam, at hijra, den vil være fard og mustahab for evighed til yawm al-qiyama. Den vil ikke afslutte. Og bevis for det, det er den her ayah, som vi har lige nævnt før, for hijra, inna alladhina tawaffahum al-malaikatu dhalimi anfusihim, dem som englene de giver døden til, og som har gjort uret mod dem selv, ved ikke at lave hijra, og de har ikke adlydt Allah subhanahu wa ta'alas hukm, og de har forladt hijra. Så de har gjort uret mod dem selv. Det var allerførste gang, når vi så den her hukm komme til Rasul sallallahu alaihi wasallam til at lave hijra. Rasul sallallahu alaihi wasallam, han lavede da'wa. Rasul sallallahu alaihi wasallam fik en hukm fra Allah subhanahu wa ta'ala, fasda' bima tu'mar wa a'rid 'an al-mushrikin, at fortæl den det, som du bliver beordret til. Fortæl den åbenlyst, yani giv da'wa åbenlyst, وَاَعْرُضْ عَنِ الْمُشْرِكِينَ, og det, som mushrikin vil gøre mod dig, du skal
ikke lægge mærke til det. Inna kafina kal mustahzi'in. Vi er nok for dig imod dem, som laver grin imod dig. Ja, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Så Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, da han fik den her ordre fra Allah, så begyndte han at lave da'wa åbenlyst. Og da han begyndte at lave da'wa, så begyndte folk gå imod ham. Fordi de begyndte at være bange for, at hvad ville der ske med deres rigdom, deres magt og alle de ting, som de havde. De tænkte, det her, hvis det her budskab kommer videre, så har vi ingen fremtid. Så derfor så gik de imod Rasul sallallahu alaihi wasallam og gjorde alt, hvad de kunne imod dem, som praktiserede islam og dem, som havde accepteret Rasul sallallahu alaihi wasallams budskab. Så derfor fik sahaba tilladelse til at lave hijra den allerførste gang til Habasha, og så den anden gang, og så nogen siger også den tredje gang, wallahu a'lam. Og efter det, så blev Madinatul Munawwara Darul Islam, så derfor så blev hijra obligatorisk, at man lavede hijra fra Mekka til Medina. Og det er dem, Allah subhanahu wa ta'ala, han fortæller os, ظالمي أنفسهم, at da englene de i gang med at tage deres sjæl ud, og de gjorde uret mod dem selv ved ikke at lave hijra, og så vil englene stille det her spørgsmål til dem, fima kuntum, hvad plejer I lave? قالوا كنا مستضعفين في الأرض, og de vil svare på englene, vi var svage i jorden, vi kunne ikke praktisere vores din. قالوا ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها, والله سبحانه وتعالى سيوه ولن ikke stor nok at I kunne lave hijra til det her. Det her, det er at fortælle den, at selvfølgelig det var stor nok, men det her spørgsmål, nogle gange stiller man et spørgsmål for at fortælle det modsatte part, at det som I har gjort, det er forkert. For eksempel, hvis der er en, der har taget noget uden tilladelse, hvad hedder det? Stjæl. Man siger, er det tilladt at stjæle? Det er ikke fordi, at man spørger ham, at om det er tilladt eller det er ikke tilladt. Man spørger ham for at fortælle ham, at det her, det er det, som du har gjort, det er forkert. Ligeledes, englene, de spørger her, at alam takun ardullahu wasi'a, hvor Allah subhanahu wa ta'ala gjorde ikke stor nok. Spørgsmålet det er, for at fortælle dem det, som de har gjort, det er forkert. Fatuhajiru fiha. Og I troede, I var undskyldt. I troede, I var undskyldt. Og I var svage. Men ulaika ma'wahum jahannam. De havde mulighed for at lave hijra. Men alligevel gjorde det ikke. Så deres ende, det ville være i jahannam. Fordi at forlade hijra, er at forlade en fard, en obligatorisk handling. Og forlade en obligatorisk handling, det er at begå en stor synd, kabira min kabair. Men ved at begå en kabira min kabair, bliver man stadig muslim, eller bliver man kafir? Man er stadig muslim. Og det er det, Sheikh Abdul Latif, rahimahullah, han har nævnt en hel, han har skrevet en hel, hvad hedder det, bog omkring det her emne. Og hvis der er nogen, der tror, at man bliver kafir, så er det ikke helt korrekt. Undtagen, der er selvfølgelig en undtagelse for de folk, der ikke kan lave hijra. Illa al-mustada'afina min al-rijali wa al-nisa. Undtagen de mænd og kvinder, som er svage. Yani, de er virkelig svage. De kan være på grund af alderdommen. Det kan være, at de er svage på grund af økonomien. De ikke kan lave hijra. Det kan være, at der er en anden grund. Illa al-mustada'afina min al-rijali وَنِّسَا إِوَ الْبِلْدَانِ, undtagen de svage blandt mænd, kvinder og børn. لَا يَسْتَطِعُونَ حِيلَةً وَلَا يَهْتَدُونَ سَبِيلًا. Og de har ikke mulighed for at lave hijra. De kan ikke finde en plan. De kan ikke lave en plan. De kan ikke finde en måde at lave hijra på. Og de kan heller ikke finde vejen. Det her, det er nogle folk, der er undskyldt, at de ikke kunne udføre en obligatorisk handling. Så derfor, hvis man har en gyldig undskyldning, så er man fri for synd. Fordi det kan godt være, at de gerne vil lave hijra, men de havde ikke magt. La yajiduna hila. Det kan godt være, at dengang
fra Mekka til Medina, de kunne ikke finde en et dyr til at ride på. De kunne ikke finde vejen. De vidste ikke. Dengang havde man ikke GPS. Den kan man ikke TomTom i dag. I vores, da vi var unge, der var TomTom. Yes, det er Google Map, ikke også? TomTom, det er også blevet gammeldags nu. Alle de ting, det fandtes ikke på det værende tidspunkt. Der fandtes heller ikke fly, der heller ikke biler, alle de ting. Og de havde svært ved at gå fra et sted til et andet sted. Det kunne også være, at de var handicappet. De kunne ikke forlade deres sted. Eller lignende. La yajiduna hila. Og de har ikke qudra, de har ikke magt til at forlade deres land. Ulaika asallahu an ya'fu anhum. For dem er der en håb i, at Allah subhanahu wa ta'ala, han vil tilgive den. Wa kana Allahu afuwan ghafura. Og Allah, han er den mest tilgivende. Og det som der kommer ind under det her, at dem som la yajiduna hila, at de kan ikke finde en måde at rejse på. Det gælder også i dag, at folk, der lever i et sted, hvor de ikke kan måske praktisere deres din fuldt ud og i frihed, men de kan ikke finde, de kan ikke rejse fra det land, fordi de andre lande måske får ikke lov til at rejse ind. Måske vil de ikke få opholdstilladelse, måske vil de ikke få visum, måske siger de, hvorfor er I kommet her? Ikke også? Så alle de her ting, det er en undskyldning, en gyldig undskyldning, man har, at ikke kunne lave hijra. Så for dem er der måske tilgivelse for Allah subhanahu wa ta'ala. Den anden bevis, som har Sheikh rahimahullah har nævnt, Ya ibadiy alladhina amanu, O min tjener, der som tror, sandelig mit jord, mit land, det er rigtig stort og udbredt, og I skal tilbyde mig alene. Imam Baghawi, rahimahullah, han nævner, at den her ayah, sabab al-nuzul, sabab al-nuzul, det betyder, at årsagen til, hvorfor Allah subhanahu wa ta'ala har nedsendt den her ayah, årsagen til, Allah subhanahu wa ta'ala har nedsendt den her ayah, det var, at folk, de muslimer, som var i Mekka, og de ikke havde lavet hijra til Medina. De havde ikke lavet hijra til Medina, men alligevel var de stadig muslimer. Det er derfor Allah subhanahu wa ta'ala, han har sagt, Ya ayyuha alladhina amanu. Og I som tror. Så forlad hijra, det er ikke shirk akbar, som nogen tror. Det er heller ikke kufr akbar, men selvfølgelig, det er en stor ma'asiyah, en stor, hvad? Syndig handling. Og bevis for hijra fra as-sunnah an-nabawiyyah fra hadith al-sharif. Rasul sallallahu alaihi wa sallam, han har sagt den her hadith, som vi har nævnt 2-3 gange. La tanqati'u al-hijra hatta tanqati'a at-tawbah. Hijra, den stopper ikke før tawbah, den stopper, og tawbah, den stopper ikke før solen vil stå op fra vesten. Og det er en klar og tydelig hadith, og den behøver ikke en forklaring. Og vi ved, at tauba, den slutter, hvornår? Når solen står op fra vesten. Og præcis det her har Allah subhanahu wa ta'ala fortalt os i Al-Quran al-Karim. Og ya'ti ba'du ayat rabbik. Når nogen af de her klare, tydelige tegn, de kommer. Yani, Allah subhanahu wa ta'ala har givet os beordret, at vi skal have iman. Iman på hvad? På det, som der er uset. Men det er i virkeligheden. Men når nogen af de her klare og tydelige tegn, de kommer, og vi stadigvæk ikke har iman, det er der, hvor straffen kommer fra Allah subhanahu wa ta'ala. Og ja, de er ba'du ayati rabbik. Og nogen af dine store tegn fra din herre, din rab, de vil komme. La yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qabl aw kasabat fi imaniha khayra. Som ikke var mu'min før, som ikke var troende før, de så de her store, klare, tydelige tegn, så vil, hvad hedder det, at tauba ikke blev accepteret. Det gælder også for den person, som ikke har lavet tauba i sit liv, men lige så snart sjæl er begyndt at gå ud, og man er i gang med at gå i den næste verden, så ser man virkeligheden, så vil man gerne lave tauba, men så er det for sent. Så er det for sent, så kan man ikke lave tauba. La yanfa'u imanuha, la yanfa'u
Nafsen imanu her, at den her iman vil ikke gavne vedkommende, når han har set Allahs store tegn komme. Så som jeg sagde også, at det betyder, at når solen vil opstå for Maghrib, så vil ens iman, ens tauba, den vil slutte, og her vil ingen få gavn af den iman, hvis de begynder at have iman der. Og hertil, yani i slutningen af den her verden, vil hijra være der. Og hijra vil være til at enten fard eller mustahab. Wallahu a'lam. Tafadhal. قال المؤلف فلما استقر في المدينة أمر بالبقية شعائر الإسلام مثل الزكاة والصوم والحج والجهاد والأذان والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر وغير ذلك من شعائر الإسلام أخذ على هذا 10 سنين وبعدها توفى صلوات الله وسلامه عليه ودينه باق وهذا دين لا خير لا خيرا إلا دل أمته عليها ولا شرا إلا حذرها منه والخير الذي دلها عليه التوحيد وجميع ما يحب الله ويرضاه والشر الذي حذرها منه الشرك وجميع ما يكرهه الله ويأباه بعثه الله إلى الناس كافة وافترض الله طاعته على جميع الثقلين الجن والإنس والدليل قوله تعالى قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا وأكمل الله به الدين والدليل قوله تعالى اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي دينكم اليوم أكملت لكم دينكم وأكملت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا والدليل على موته صلوات الله وسلامه عليه قوله تعالى إنك ميت وإنهم ميتون ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون قوله تعالى منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى وقوله تعالى واليوم أنبأ واليوم والله إن أنبأتكم من الأرض نباتا ثم يعيدكم فيها ويخرجكم إخراجا وبعد البعث محاسبون ومجازون بأعمالهم والدليل قوله تعالى ليزي الذين أساءوا بما عملوا ويزي الذين أحسنوا بحسنا ومن كذب بالبعث كفر والدليل قوله تعالى زعم الذين كفروا أن لن يبعثوا قل بلى وربي لتبعثن قل بلى وربي لتبعثن ثم تنبؤن بما علمتم وذلك على الله يسير بارك الله فيك شيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله فلما استقر بالمدينة أمر ببقية شرائع الإسلام مثل الزكاة da Rasul sallallahu alaihi wa sallam blev bosat og fastsat i Medina, blev han beordret om de forskellige, de resterende ritualer og tilbede sig i islam. For eksempel al-zakat. Al-zakat, den blev fard anden år efter hijra. Den zakat, som vi mener, er blevet fard anden år efter hijra, det er den zakat, som findes i dag. Det er den zakat, som vi kalder for zakat i dag, som er obligatorisk at give i nogle bestemte tilfælde, og på en bestemt mål, og i bestemt antal, med de betingelser, som der findes i dag. Men
Hvad angår selve zakat? Zakat var også tillet før Rasul sallallahu alaihi wa sallams hijra, da han var i Medina. Hvor vi kan se, at rigtig mange ayat i Quran al-Karim, som er makkia, de nævner al-zakat. For eksempel i surah al-Muzammil, Allah subhanahu wa ta'ala siger, وَاقِيمُ الصَّلَاةَ وَآتُ الزَّكَاةَ, at opretholde jeres salat og give al-zakat. Men den her zakat, som der menes på det værende tidspunkt, det var almindelig al-sadaqa, almise, til folk, der var fattige. Og den zakat, som også var fard i Mekka, det var også for eksempel, at وَيَمْنَعُونَ الْمَاعُونَ, at hvis der er nogen, der kom for at spørge omkring de mindste ting, så måtte man ikke sige nej. Yani, al-ma'un, det er de helt små ting, for eksempel salt eller daglige brugs ting. Hvis der er nogen, der kommer og spurgte omkring det, så burde man ikke kunne, så burde man ikke sige nej til vedkommende, at jeg vil ikke give ham de her ting, vand, salt, alle de her basale ting. Det er den her form for al-zakat, der var wajib i Mekka. Men den zakat, som vi ser i dag, med de betingelser og i de bestemte ting og det antal, det blev fard i Medina efter Rasul sallallahu alaihi wasallam lavede hijra, anden år efter han havde lavet hijra. Ligeledes as-sawm ramadan, det blev også fard anden år efter Rasul sallallahu alaihi wasallam hijra. Men vi ved, at før det, da Rasul sallallahu alaihi wa sallam lavede hijra til Medina, så han jehud, de fastede. Han så jehud, de fastede i Medina. Så sagde Rasul sallallahu alaihi wa sallam, hvad er det for en dag? Det var Ashura-dagen. Hvorfor faster I den her dag? De sagde, at det er den her dag, hvor Allah subhanahu wa ta'ala gav sejr til Musa alaihi salam. Musa alaihi salam, han fik sejr over Fir'aun. Og vi faster den her dag for at være taknemmelige over for Allah subhanahu wa ta'ala. Så Rasul sallallahu alaihi wa sallam sagde, nahnu ahaqqu bi Musa minkum. Vi har mere ret til Musa alaihi salam end jer. Så derfor vil jeg også faste den her dag. Så blev Ashura-dagen obligatorisk. Men andet år efter hijra, da efter slaget ved Badr, så kom der hukm til at faste i Ramadan. فَمَنْ شَهِدَ مِنْكُمُ الشَّهْرَ فَلْيَسُمْ. Ham som er eller befinder sig i Ramadan, han skal faste. Og derfor blev Ramadan faste fard obligatorisk andet år efter hijra. Og Ashura-dagen, den blev til hvad? Mustahab, sunnah. Ligeledes mange andre ahkam, for eksempel hajj. Hajj blev også obligatorisk ret sent. Altså den blev sunnah, eller den blev fard den 6. år efter hijra. Nogen mener den 9. år efter hijra. Og det er det, som der er højst sandsynligt mest korrekt, at det var den 9. år efter hijra, den blev ved fard. Ved Allah subhanahu wa ta'ala, han sagde i surah Baqarah, وَأَتِمُّ الْحَجَّ وَالْعُمْرَةَ لِلَّهِ, udfør hajj og umrah for Allahs skyld. Så der med det her, den her ayah blev hajj obligatorisk for den her umma. Og den 9. år efter hijra, da hajj blev fard, så havde Rasul sallallahu alaihi wa sallam ikke selv udført hajj lige efter det, men han havde sendt Abu Bakr al-Siddiq til at lave hajj med folk. Og han sendte os Ali radiyallahu ta'ala anhu sammen med Abu Bakr til at udføre hajj. Og den 10. år efter hijra, det der var Rasul sallallahu alaihi wa sallam selv lavede hajj. Men i bund og grund, det som jeg mener med det, at de her ahkam, en faste, zakat, hajj, det blev obligatorisk senere hen. Ligeledes gælder det også adan, det gælder også jihad, det gælder også amr bil ma'ruf, wanhayya anil munkar.
Yani at opfordre til det, som der er godt, og forbyde til det, som der er dårligt. Og rigtig mange andre islamiske ritualer og handlinger, de blev, som er åbenlyst, de blev først, da Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kom til Al-Madinah. Hvad angår i Mekka-perioden, Rasul sallallahu alaihi wasallam var der, hvor mange år? 13 år. I de her 13 år har Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fokuseret på et bestemt emne. Og en bestemt hukum, og det var at-tawhid. Og den anden hukum, som der kom til Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, det var alle de 10 år. Første 10 år af Rasul sallallahu alaihi wasallams tid som profet, der fokuserer han kun på hvad? At-tawhid. Efter de her 10 år, så fik han ordre fra Allah til, at as-salah, den er obligatorisk. Så de her 3 år, som jeg nævnte før, de her 3 år, der bedte han salah i Mekka. Så i Mekka-perioden var der de her ahkam, der var obligatorisk. Den ene, det var at-tawhid, og den anden, det var as-salah. Det her, det viser faktisk status af de her 2 ahkam. Især at tawhid, at Rasul sallallahu alaihi wasallam har brugt 10 år for at levere tawhids budskab til folk. Og hvad angår as-salah, det var en af de første ahkam, som Rasul sallallahu alaihi wasallam fik efter at tawhid. Det siger sig selv, hvor vigtig at tawhid er, og hvilken betydning den har for os muslimer. Yani, man kan ikke være muslim, hvis man ikke anerkender at tawhid. Og Rasul sallallahu alaihi wasallam har brugt næsten en hel tredjedel af sin profetskab, eller næsten halvdelen af sin profetskab, til at levere tawhids budskab. Hvad angår resten af ahkam, som jeg nævnte, det kan være det har været tusindvis af ahkam. Det kan være mu'amalat, hans transaktioner, det kan være andre salawat, det kan være al-nikah, det kan være hvad hedder det, fast, det kan være hajj, det kan være umrah. Alle de her ting, de kom og blev obligatorisk og fard, og deres ahkam, den kom først i Medina-perioden. Så Rasulullah sallallahu alaihi wasallam har i Mekka-perioden kun fokuseret på at-tawhid og bagefter as-salah. Og i Medinas perioden akhada ala hadha 10 sinin, der var han 10 år, og hvad gjorde han i Medina-perioden? Han fokuserede på os at-tawhid og resten af islams åbenlyse handlinger. Og efter det, Rasul sallallahu alaihi wa sallam lavede budskab til folk, og ba'daha tuwaffa salawatu rabbi wa salamuhu alaihi wa dinuhu baqin wa hadha dinuhu. Yani efter det, så gik vores elskede profet sallallahu alaihi wa sallam bort fra den her verden, men hans din, den er stadig levende, og den er tilbage, og det her, det er hans din. Salawatullahi wa salamuhu alayhi, når vi siger, at må Allahs velsignelse og fred være med Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, så i virkeligheden, så as-salat, det betyder ikke velsignelse og barmhjertighed, men as-salat, det betyder pris, at når vi siger, inna Allah wa malaikatahu salluna ala al-nabi, at sandelig Allah og hans engle, de sender salat på Rasul sallallahu alayhi wa sallam, yani de priser ham, i Mala'ul A'la, i den største, højeste forsamling, som er forsamling af Allah sammen med sin nærmeste engle. I den forsamling, der priser Allah subhanahu wa ta'ala, Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Og det er også det, Rasul sallallahu alaihi wa sallam, han har sagt, man salla alaihi salaten wahidatan, ham som sender en gang salat på mig, Allah subhanahu wa ta'ala vil sende ham send 10 gange så mange salat på vedkommende. Yani Allah subhanahu wa ta'ala,
Han vil prise ham 10 gange så meget hos Mala'ul A'la. Og fordi man får belønning i forhold til det, som man udfører. Og så siger han, وَدِينُهُ بَاقٍ. Og hans din, Rasul sallallahu alaihi wasallams din, den er stadigvæk tilbage. Og han døde, mens han døde, og han blev begravet i Sayyidina Aisha radiyallahu ta'ala anhus hjem, i hendes værelse. Og hans din, den er stadigvæk tilbage, og den vil være for evighed til Qiyamussa'a, til Yawm al-Qiyama. Og Allah subhanahu wa ta'ala, han vil ikke acceptere andre din ud over islam. Allah subhanahu wa ta'ala vil ikke acceptere andre din ud over hvad? Islam. وَهَذَا دِينُهُ. Og det her, det er hans din. Hvad mener han med det? Han mener, at det her risala, den her bog, som han har nævnt, det her, det hele, det her, det er din. Det er Rasul sallallahu alaihi wa sallams din. At man kender Allah, man kender sin skaber, man kender den, som man tilbyder, man kender sin din, og man kender Rasul sallallahu alaihi wa sallam med des beviser og praktiserer det. وَهَذَا دِينُهُ sallallahu alaihi wa sallam. لَا خَيْرَ إلا دل الأمة عليه. Der er ikke noget godt, men Rasul sallallahu alaihi wasallam, han har vist den her umma det. En Rasul sallallahu alaihi wasallam, alt det som han fortæller os, det er godt. Og alt det som der er dårligt, det har Rasul sallallahu alaihi wasallam advaret os imod. Og tawhid, det er den største ting, yani, det er den bedste ting. Fordi det er den, med, gennem tawhid, man kommer ind i din, ind i islam. Så derfor, at tawhid er den vigtigste og væsentlige, og den bedste, og den vigtigste ting, og det er det, som Rasul sallallahu alaihi wasallam har fortalt os. Og ikke kun det, wa jami'u ma yuhibbuhu Allah wa yarda, og alt det, som Allah han elsker, og han er tilfreds med. Og alt det, som der er dårligt, har han advaret os imod. Og det værste ting, og den mest dårlige, det er hvad? Ash-shirk. Og alt det, som Allah subhanahu wa ta'ala ikke kan lide, eller ikke er tilfreds med, det har han også fortalt os. Salawatu Rabbi wa salamuhu alayhi. Rasul sallallahu alayhi wa sallam, som er blevet beskrevet os i Quran, os af sahaba, dem som har set ham i liv, at han var raufun rahim. Han var en meget, meget barmhjertig mand. Han elskede sin umma, og han havde barmhjertighed over den. Det er derfor gang på gang, så han gjorde nogle handlinger, hvor han også fik sin umma ind i. Da han skulle slagte, så sagde han, og Allah accepterer det her fra mig og min umma. Og Rasul sagde også, lave dua midt om natten, stående foran Allah subhanahu wa ta'ala for den her umma. Rasul sallallahu alaihi wa sallam har været rigtig barmhjertig over sin umma. Og derfor så har han leveret det budskab fra Allah subhanahu wa ta'ala på den bedste vis. Og den største budskab, det var hvad? At tawhid. Og under tawhid kommer alle ahkam, alle de ting, som er fard og wajib og mustahabbat og sunnah, det har han fortalt os. Det er derfor, en mand, han kom til Salman, رضي الله تبارك وتعالى عنه هن سا لقد علمكم رسولكم كل شيء حتى الخراء يعني er det rigtigt at jeres sendebud yani Rasul sallallahu alaihi wasallam har lært jer alt også at gå på toilettet? Så sagde han nej, selvfølgelig Rasul sallallahu alaihi wasallam han har lært os at gå på toilettet, hvordan vi skal gå på toilettet, hvordan vi skal sidde, hvordan vi skal tømme vores mave, hvordan vi skal rense os derfra, og hvordan vi skal sidde, hvor i hvilken retning vi ikke må sidde. Alle de ting har Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam har nævnt og fortalt os. Yani Rasul sallallahu alaihi wa sallam, han har fortalt os den største og vigtigste ting og den mindste ting. Yani alt, der er ikke noget som helst i den her dunya, der er godt for os, men han har fortalt os. Og der er ikke noget, der er dårligt for os, men han har fortalt os og advaret os imod. Og hvad kan
og Rasul sallallahu alaihi wa sallam, han vil være vidner på det på Yawm al-Qiyamah. Og der er ikke noget dårlig ting, men Rasul sallallahu alaihi wa sallam, han har advaret os imod det. Og den værste ting, som jeg sagde, det er hvad? Ash-shirk. Og ligeledes har Rasul sallallahu alaihi wa sallam advaret os imod al-ma'asi. De syndige handlinger. De ting, som vil få os til at gå længere væk fra Allah. Som vil få os til at komme tættere på ilden og jahannam. Og alle de ting, mu'amalat, alle de transaktioner, som er ulovlige, eller ikke har en gyldig ting i islam. Rasul sallallahu alaihi wa sallam har fortalt os, selv det, som der vil ske i mustaqbal, i fremtiden, det har Rasul sallallahu alaihi wa sallam fortalt os, fordi Allah subhanahu wa ta'ala har fortalt Rasul sallallahu alaihi wa sallam det. Det er derfor Rasul sallallahu alaihi wa sallam han fortalt os, latattabi'unna sunana man kana qablakum. Selvom I vil følge de sunna, de fodspor, for de nationer, de umma, som var før jer. Shibran bi shibrin, wa dhira'an bi dhira'in, hånd efter hånd, og arm efter arm. Lov dakhalu hujra dhabbin, la dakhaltumu. Hvis de træder på, eller gik ind i et hul, så vil I træde på den. Så sagde de, ja Rasulullah, Faris wa Rum, er det perserne og romerne, du mener? Så sagde Rasul sallallahu alaihi wa sallam, hvem mener jeg ellers? Yani, jeg mener dem, at I vil efterfølge deres fodspor. Yani, Rasul sallallahu alaihi wa sallam, han har advaret os imod. Ja, dem i 72 sekter, og den her umma, den vil dele sig i 73 sekter. Alt sammen vil være i ilden, undtagen en. Undtagen dem, som følger Rasul sallallahu alaihi wa sallam og sahabas fodspor. Og Rasul sallallahu alaihi wa sallam var så barmhjertig, at han fortalte os de fitan, der skete i profet sallallahu alaihi wa sallam tid, og de fitan, der ville ske efter Rasul sallallahu alaihi wa sallam sted, til Yawm al-Qiyamah. Og han fortalte os om den største fitna, det største fitna, der vil opstå, og det vil være fitna til Dajjal. Der vil ikke være en fitna, der er større end Dajjals fitna. Og det er det, som Rasul sallallahu alaihi wa sallam os har fortalt os, og han sagde, en kharaja wa ana hayyun, hvis han kom ud, mens jeg lever, fa ana hajijuhu dunakum, så vil jeg være jeres forsvar, uden at jeres hjælp. Wa in kharaja alaykum ba'di, hvis han kommer ud, Dajjal kommer ud efter mig, fa kullu imrin hajija nafsihi, så hver eneste person er sin egen forsvar. Så og Rasul sallallahu alaihi wa sallam, han har fortalt os, der er ikke nogen som helst anbiya og profeter, der ikke har advaret imod den her store fitna. Så Rasul sallallahu alaihi wa sallam, han har fortalt os alt det gode og alt det dårlige. Gode, så vi kan praktisere det, og vi kan adlyde, og det dårlige, så vi kan holde os væk fra det, og vi ved, at det vil ske. Så siger Sheikh rahimahullah, وافترض طاعته على جميع الثقلين. هنا كيور قالوا سيد الرسول صلى الله عليه وسلم obligatorisk for begge skabelser, både for jin og mennesket. Og bevis for det er Allah subhanahu wa ta'ala, han siger, قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا. Og folken, jeg er Allahs sendebud for jer alle sammen, om I er mennesker eller I er djinn. Jeg er sendebud for jer alle sammen. Og derfor er det obligatorisk at adlyde Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, om man er et menneske eller man er djinn. Og vi ved, at Rasul sallallahu alaihi wasallam var et menneske og kom til os. Og så var der også djinn, der kom til Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, og de أهل رسول صلى الله عليه وسلم وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن da vi fik en gruppe af jinn til at komme til dig رسول الله صلى الله عليه وسلم og til at lytte til hvad? القرآن فلما حضروه قال انصتوا da de kom for at lytte til القرآن قال انصتوا de sagde hold jer still
hold jer tavse. Falamma qudiya wallaw ila qawmihim mundirin. Da de lyttede til Quran, de blev påvirket, de kunne forstå, at inna sami'na Quranan ajaba, vi har hørt en virkelig vidunderlig Quran. Yahdi ila rushd. Den vejleder til noget, der er godt. Yahdi ila rushd. Fa amanna bih. Vi tror på den. Og da de lytter til Quran, og de hører den, de bliver påvirket, de bliver muslimer, de adlede profet sallallahu alaihi wa sallam, fa raja'u ila qawmihim. Og de gik tilbage til deres qawm mundirin. Advarende. Yani de blev da'i til Allah subhanahu wa ta'ala. Og al-Quran al-Karim. Fordi de adlede Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Så adlede for både mennesker og jinn er obligatorisk til Rasul sallallahu alaihi wa sallam. Wa kammala Allahu bihi ad-din. Og Allah subhanahu wa ta'ala har gjort den her din, fuldendet den her din på Rasul sallallahu alaihi wa sallam. Ad-din, det er, hvad betyder ad-din? Ad-din, den kommer fra al-ada. Al-ada, det betyder sædvan. Fordi en persons sædvan eller ada, den følger ham hele tiden. Ja? Hvis en, der har sædvan til at sidde sådan, så vil han altid sidde sådan. Den følger ham hele tiden, ikke også? Eller hvis der er en sædvan, det er for eksempel en god sædvan, det er, at man står op om morgenen. Den føler ham hele tiden, fordi han står op tidligt om morgenen. Din bliver kaldt for din som en sædvan, fordi den følger mennesket hele tiden. Og den bliver ligesom en sædvan for et menneske. Men selvfølgelig, din, det er Allah subhanahu wa ta'alas ordre, og det er et budskab, som Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, han er kommet med. Og Allah subhanahu wa ta'ala, han har gjort den her din færdig og fuldendet med Rasul sallallahu alaihi wasallam, så der er ingen mangler i den her din. Den her islam og din, den er færdig og fuldendet. Der er ikke nogen mangler i den her din. Så der er ikke mulighed, at man tilføjer ekstra ting i den her din, fordi din er slut, den er færdig, den er fuldendet. Og derfor, hvis der er nogen, der gerne vil tilnærme sig Allah, så er der kun én måde at tilnærme sig Allah, det er gennem den måde, som Rasulullah sallallahu alaihi wasallam har tilnærmet sig Allah. Så derfor, en tilbedelse, den har hvor mange betingelser? To. Den ene, det er hvad? Et tibar. Og den anden, hvad? Ikhlas. At man tilbeder kun for Allahs skyld. Og den anden, det er hvad? At man tilbeder Allah gennem det, som Rasulullah sallallahu alaihi wasallam har fortalt os, at det her er en tilbedelse. Hvis Rasul sallallahu alaihi wasallam ikke har gjort det, og han ikke har tilbedt Allah gennem en handling, så er det ikke en tilbedelse, fordi din, den er fuldendet. Så dem, som tilbeder, men andre ting ud over det, som Rasul sallallahu alaihi wasallam har gjort, i virkeligheden, så påstår de en meget, meget alvorlig ting. Det er, at der mangler det her ting, som Rasul sallallahu alaihi wasallam ikke har gjort, og vi skal færdiggøre det. Det er derfor, vi gør de her ting. Det er derfor, folk, der laver for eksempel et eksempel på bid'ah, mawlid. Mawlid, yani, hverken Rasul sallallahu alaihi wa sallam har faret den, eller sahaba har faret den. Og hvis det var godt, så havde de gjort det. Og hvis det var en ibadah, så havde de gjort det. Når de ikke har gjort det, så er det ikke en ibadah. Så er det ikke en tilbedelse. Og hvis man tror, at det er en god handling, en god tilbedelse, så tilføjer man ekstra til den her din. Så påstår man, at der er mangel i den her din. Na'udhu billah. Din er helt fuldendet, og man kan ikke tilnærme sig Allah, med mindre det er på den måde, som Rasul sallallahu alaihi wa sallam har gjort. Det samme, jeg fortalte jer et eksempel sidste gang. Det er, at hvis der er en, der gerne vil tilnærme sig Allah, ved at stå i solen, ja? Stå i solen, eller de siger, at der er sne på vej, så tager man sin dijdasha af og alle de ting. Man er i sin t-shirt og lange bukser og lægger sig i sneen. Der er nogen, der spørger, hvad har du gang i? Er du en snemand, eller lægger du bare i sneen? Ja?
Er du en snemand, eller hvad laver du? Han sagde, nej, jeg er i gang med at tilnærme mig Allah ved at ligge i sneen. Hvad vil folk sige? Besøg lige hospitalet, ikke også? Det er det, de vil sige til ham. Derfor tilnærmet til Allah kan kun ske gennem Rasulullah sallallahu alaihi wasallams metode og måde. Så Rasulullah al tilnærmet til Allah, det er kun den måde, som vores elskede profet sallallahu alaihi wasallam har fortalt os. Og hijra, en af de her hijra, det er også det, når vi taler omkring hijra, når vi har begyndt at tale omkring hijra, så kan vi også sige til jer, at en af de her hijra, det er, at man laver hijra for alle andre veje til Rasulullah sallallahu alaihi wasallams vej. Til at efterfølge vores elskede profet sallallahu alaihi wasallams vej. At man ikke tilbeder Allah med andet end det, som Rasul sallallahu alaihi wasallam, han har vist os. Og man stopper med alle andre ting, som folk vil tilnærme sig Allah, som ikke er Rasul sallallahu alaihi wasallams vej. Og bevis for, at den her din, den er fuldendet, og den er færdiggjort, Allah subhanahu wa ta'ala, han siger, Al-yawma akmaltu lakum dinakum, wa atmamtu alaykum ni'mati, wa raditu lakum al-islam adina. I dag har jeg færdiggjort jeres din, og jeg har fuldendet jeres noget, og jeg har valgt islam til hver jeres din. Og efter din og islam blev færdiggjort, så døde vores elskede profet sallallahu alaihi wasallam, og så gik han bort fra den her verden. Og bevis for, at han gik bort fra den her verden, Allah subhanahu wa ta'ala, han siger, innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Sandelig, du vil dø, og de vil også dø. Thumma innakum yawm al-qiyamati 'inda rabbikum tahtasimun. Så vil I alle sammen stå op hos jeres herre og jeres rab, og det er der, hvor I vil skændes. Så Rasul sallallahu alaihi wasallam, han døde. Men der er nogen, der påstår, at Rasul sallallahu alaihi wasallam, han lever stadigvæk, han døde ikke. Er det ikke rigtigt? Ja? De siger nej, Rasul sallallahu alaihi wasallam, han dør ikke. Han er ikke død, han er levende. Så hvad vi vil sige til alle de her ayat, som tyder på, at Rasul sallallahu alaihi wasallam er gået bort fra den her verden. Rasul sallallahu alaihi wasallam, efter han døde, så var der Abu Bakr al-Siddiq, han stod op og lavede den her khutba. Man kan ya'budu Muhammadan, fa inna Muhammadan qad mat. Ham som plejede at tilbede Muhammad, så Muhammad han er død. Abu Bakr han stod op. Sahaba, de var helt chok. Yani profet sallallahu alaihi wasallam, han er død. De var i chok. Så Abu Bakr han stod op og fortalte de her folk, at Muhammad sallallahu alaihi wasallam, han er også et menneske. Ligesom alle mennesker, de dør, Rasul sallallahu alaihi wasallam er også død. Vi tilbeder ikke profet Muhammad. Vi tilbeder Allah. Det er derfor han sagde, at man kan ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat. At den som plejer at tilbede Muhammad sallallahu alaihi wasallam, så Muhammad sallallahu alaihi wasallam, han er død. Og man kan ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut. Og ham som tilbeder Allah, Allah han er levende, han dør aldrig. Og så reciterer han den her aya, wa ma Muhammadun illa rasul. Muhammad sallallahu alaihi wasallam er ikke andet end et sendebud. Qad khalat min qablihi rusul. Der gik rigtig mange forskellige rusul, og rigtig mange forskellige sendebud før profet sallallahu alaihi wasallam. Yani ligesom profet han døde, der var rigtig mange profeter før ham, de døde også. Afa imma ta aw qutilan qalabtum ala aqabikum. Når han er død, vil I så vende tilbage på jeres hæl? Yani vil I forlade den her din, som Allah subhanahu wa ta'ala har nedsendt? Umar radiyallahu ta'ala anhu, han sagde, at jeg har hørt den her ayah før, men som om det første gang, jeg har hørt den her ayah. Som om det var første gang, jeg har hørt den her ayah. Og selvfølgelig, Rasul sallallahu alaihi wasallam, han er gået til det næste liv, som vi kalder for Hayat al-Barzakhiyya. Det er barzakh. Og alle dem, som dør, de går i næste liv, som vi kalder for al-barzakh. Det er det liv, som er mellem den her dunya og jannah. Men selvfølgelig, der er nogen, der har et ekstraordinært liv i barzakh. For eksempel shuhada, dem som dør i Allahs vej. Allah subhanahu wa ta'ala, han siger, at
ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون. At dem som dør i Allahs vej, lad være med at sige, at de er døde. Yani, det som means, at de er levende hos Allah. Yani, de er levende i hayat al-barzakhia. Og de får forsyning hos Allah subhanahu wa ta'ala. Ligeledes, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam har en mere og fuldkommende liv, end de her shuhada i barzakh. Rasul sallallahu alaihi wasallam, ay rafiq al-a'la, hos Allah subhanahu wa ta'ala. Han har fået den højeste status hos Allah Jalla Jalaluh. Så efter at Sheikh Rahimahullah han har nævnt profet sallallahu alaihi wa sallam stød, så nævner han وَالنَّاسُ إِذَا مَاتُوا يُبْعَثُونَ. For når de dør, så vil de blive genoplevet. Folk de dør, så kommer de til at leve op igen. De vil få et liv efter døden. Og det tyder på, at der har været et problem i Sheikh Rahimahullahs tid. Og det her problem, det handler omkring, at der var nogle folk ude i Badia, ude i langt væk steder, som havde problemer med at tro på genopstandelsen. De havde ikke... De fornægtede, at de ville stå op igen. Det er derfor, Sheikh Rahimahullah, han har nævnt det her. For når han nævnt professoren som død, så har han fået en mulighed til at nævne, at efter døden, så er der også et liv. Så er der genopstandelsen. Så er der liv. Og derfor han nævner det her, her efter Rasulullah som død. Thumma innakum yawma al-qiyamati 'inda rabbikum takhtasimun. At efter det her, efter døden, så vil I stå op foran jeres herre. Det er alt, som I vil gøre. Og bevis for det, det er, minha khalaqnakum, wa fiha nu'idukum, wa minha nukhrijukum, taratan ukhra. Af jorden har vi skabt jer, og i jorden vil I gå tilbage til, og fra jorden vil I komme ud anden gang. Subhanallah. Allah har skabt mennesket fra jorden, og så når han dør, så lægger man det tilbage i jorden, og fra jorden vil man komme op igen. Man siger, at hvad hedder det, hæleben hedder det bag. Hæleben, ikke også? Der er et lille stykke, der tilbage. Når mennesket dør, alt bliver til jord. Man bliver til støv, undtagen et lille stykke. Og på Yawm al-Qiyamah, wa nufikha fihi ukhra, anden gang, når Israfil, han puster i trompeten, så falder der ligesom en regn, og ligesom planter gror op fra jorden, som vil menneskerne gro op på grund af det her hele ben fra jorden. Det er derfor Allah subhanahu wa ta'ala, han siger, Wallahu anbadakum min al-ardi nabata, Allah thumma yu'idukum fiha, wa yukhrijukum ikhraja. Allah har fået alle de her grønne ting, planter, træer, for jer til at gro op fra jorden, og I får lov til at gå tilbage til jorden, og han vil tage jer ud igen derfra. Og ikke kun, at I vil komme op, og vil stå op igen, men efter opstandelsen, muhasabun, mujziyun, bi'amalihim, alt som skal stå op med sin regnskab, alt det, som man har gjort, man har handlet i den her verden. Som Allah subhanahu wa ta'ala, han siger, وَلِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ. Til Allah tilhører alt det, som der er i jorden og himlen. الَّذِينَ أَسَاءُوا بِمَا عَمِلُوا وَيَجْزِيَ الَّذِينَ أَحْسَنُوا بِالْحُسْنَى. Allah subhanahu wa ta'ala, han vil give belønning for dem, som har gjort uret og dårligt, og dem, som har gjort godt, de vil få en god belønning. Så alt sammen vil få belønning i forhold til sine handlinger. Gode handlinger vil blive belønnet godt. Dårlige handlinger vil blive belønnet dårligt. Og man kadhaba bil ba'th kafar. Han nævner, at ham, som nægter al-ba'th, genopstandelsen, han bliver kafir. Fordi han nægter al-Quran. Han nægter en af de vigtigste søjler i iman. Og det er bevis for det, at de er kafir. Fordi Allah subhanahu wa ta'ala siger, at man zama alladhina kafaru an lan yub'athu.
at kuffar, de troede, at de ville aldrig stå op igen. Så at nægte, at man aldrig ville stå op, det er hvad? Kuffar. زعم الذين كفروا أن لن يبعثوا قل بلى وربي لتبعثن ثم لتنبئن بما عملتم at sandelig sig til dem sandelig med sandheden med visseligheden at I vil blive stå op igen I vil stå op igen og Allah vil fortælle jer hvad I har gjort i detaljer og alle de her register de bliver lagt foran jer al jeres regnskab det vil blive lagt foran jer وذلك على الله يسير تأملت وانكل في الله سبحانه وتعالى. So det som han vil bevise for den her ayah زعم الذين كفروا at dem som er kuffar de tror at de vil ikke stå op igen. Yani man vil ikke stå op igen hvis det er at nægte genopstandelsen det er hvad kuffar. Må Allah سبحانه وتعالى belønne jer og belønne mig og give os علم النافع وعمل الصالح والله سبحانه وتعالى كواذلت فأس ألسأم وصلى الله تبارك وتعالى على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وأرسل الله جميع الرسل مبشرين ومنذرين والدليل قوله تعالى رسل مبشرين ومنذرين لأن لا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل وأولهم نوح عليه السلام وآخرهم محمد صلى الله عليه وسلم وهو خاتم النبيين والدليل على أن أولهم نوح عليه السلام قوله تعالى إنا أوحينا إليكم كما أوحينا إلى إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح كما أوحينا إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده وكل أمة بعث الله إليها رسولا رسولا من نوح إلى محمد صلى الله عليه وسلم يأمرهم بعبادة الله وحده وينهاهم عن عبادة الطاغوت والدليل قوله تعالى ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت وافترض الله على جميع العباد الكفر بالطاغوت والإيمان بالله قال ابن القيم رحمه الله تعالى معنى الطاغوت ما تجاوز به العبد وحده من عبودية أو من معبود أو متبوع أو مطاع والطاغوت كسر كثيرون كسر عندي خير كثيرون والطواغيت كثيرون ورؤوسهم خمسة إبليس لعنه الله ومن عبد وهو راض ومن عبد وهو راض ومن دعا الناس إلى عبادة نفسه ومن دعا شيئا من علم الغيب ومن حكم بغير ما أنزل الله والدليل قوله تعالى لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى وهذا هو معنى لا إله إلا الله وفي الحديث رأس الأمر الإسلام وعموده الصلاة وذروه سنامه الجهاد في سبيل الله والله أعلم وصلى الله وسلم على محمد بارك الله فيك الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه شيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله أن سكوا وأرسل الله جميع الرسل مبشرين ومنذرين الله سبحانه وتعالى har nedsendt alle sendebud
med gode nyheder og advarsler. Wa dalilu qawlihi ta'ala, og bevis for det, Allah subhanahu wa ta'ala han siger, rusulam mubashirina wa mundirin. Sende bud, der giver gode nyheder og advarsler. Li'alla yakuna lin-nasi 'ala Allahi hujjatan ba'da rusul. Så der ikke vil være et bevis for folk efter det bevismateriale, som de her sendebud, de er kommet med. Og awwaluhum Nuh alayhi salatu wassalam, den allerførste, det er Nuh alayhi salam, wa akhiruhum Muhammad sallallahu alayhi wasallam, og den sidste, det er hvem? Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala, han har sendt rigtig mange sendebud og profeter. Ham, som nægter en af de her sendebud eller profeter, som om han har nægtet alle sendebud og profeter. Den allerførste sendebud og profet, det var Nuh alayhi salam. Der er nogen, der vil sige, hvorfor ikke Adam alayhi salam? Adam alayhi salam, han var en nabi, og ikke en rasul. Ikke også? Og jeg har fortalt jer, hvad er forskel på en nabi og en rasul. Så Adam alayhi salam, han var en nabi. Men den allerførste rasul, der blev sendt, det var Nuh alayhi salam. Og den sidste, og Khatamun Nabiyin, som vi siger, den sidste og sejl af alle profeter, det er vores elskede profet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Og hvis der er nogen, der påstår efter profet sallallahu alaihi wasallam, at de er profeter, så er de på afvej, så er de vildledte, så er de på dalala, og det er kufr billah, det er at nægte Allah subhanahu wa ta'ala. Men desværre, siden sahabas tid til i dag, er der folk, der påstår, at de er profeter. At de er profeter. Men Rasul sallallahu alaihi wasallam, han har også fortalt os, at der vil komme folk, der vil påstå, at de er profeter. 30 kadhabun. Der vil være 30 eller mere, der vil påstå, at de er profeter. Alle sammen vil være løgner. Alle sammen vil være, hvad? Løgner. Vi har set i Rasul sallallahu alaihi wasallam tid, lige efter ham, i sahabas tid, var der en, der hed, hvad? Musaylama. Og vi husker ham til i dag, Musaylama Kadhab. Den mest største løgner, Musaylama. Og ikke kun Musaylama, efter ham, så kom der rigtig mange. Ja? En af de her på det sidste, der var lidt berømt, også ligesom vores bror nævner, Ghulam Ahmad al-Qadiani, som de kalder sig selv for Ahmadiyya. Men de er ikke Ahmadiyya. Hvorfor kalder de sig selv for Ahmadiyya? De siger, at efter Muhammad vil der komme en profet, der hedder Ahmad. Min ba'd ismuhu Ahmad. De nævner den her aya, at profet, han hed ikke Ahmad, han hed Muhammad. Og efter ham vil der komme en, der hed Ahmad. Og det er Ahmad Qadiani. Ahmad, Ghulam Ahmad. Det er ham, man mener. Na'udhu billah, yani. I virkeligheden, det er Rasul sallallahu alaihi wasallam navn. Han hed Muhammad, han hed Mahmud, han hed Ahmad. Det er alle de her profet sallallahu alaihi wasallams navn. Og fordi han var priest. Han priste. Det er derfor, man kaldte ham for Ahmad. Men de her masakin, det er synd for dem, at de troede, at det var Ghulam Ahmad Qadiani. Og hvis man læser hans bog, så vil man kunne virkelig se, at det var ikke en normal menneske. Han var virkelig psykisk syg. Han nævner i sin bog, bare for et eksempel, han siger i sin bog, jeg er Adam, den som kom, allerførste menneske, som Allah har skabt med sin egen hænder. Så skriver han, jeg er også Nuh, den som kom, den som første sendebud. Jeg er Ibrahim, jeg er Musa, jeg er Isa, jeg er Muhammad. Så til sidst skriver han, jeg er ingenting. Yani, subhanallah, yani, hvis en mand med sin fulde fem læser det her, vil kunne forstå,
at det her, det er ikke almindelig snak, det her. Og plus, han har nogle andre ting. Så en gang, så er nogen, der spurgte ham, at åbenbaring, Jibril, han kommer normalt med åbenbaring på, hvad hedder det, arabisk, og du kan ikke arabisk. Hvordan kan du forstå Jibril? Han sagde, Jibril kommer med engelsk til mig. Astaghfirullah. Jibril er begyndt at komme med åbenbaring på engelsk til mig. Astaghfirullah. Men jeg kan sige til jer en ting. Der, hvor han tilhørte, der endte han. Og I skal, hvad hedder det? Dem, som ikke har forstået, de kan forstå det fra dem, som har forstået det. Men alle de her, de vil påstå, at de er profeter og sender bud, men de er sandelig kadhabin, løgner. Den sidste profet og profeternes sejl, det er vores elskede profet Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Bevis for, at den allerførste sendebud, den nu alaihi salam, Allah subhanahu wa ta'ala, han siger, inna awhayna ilayka kama awhayna ila nuhin wa nabiyina min ba'di. At vi har nedsendt åbenbaringen til dig, og Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ligesom vi har nedsendt den til Nuh, og dem, de profeter, der kom efter ham. Yani, det er ikke hvilken som helst åbenbaring. Det er en åbenbaring af risala, af profeti, at han var sendebud. Det er det, der menes i den her ayah. Allah subhanahu wa ta'ala har nedsendt rigtig mange sendebud efter Nuh alaihi salam. Han var den første, og Rasul sallallahu alaihi wa sallam, han var den sidste. Wa kullu ummatin ba'atha Allahu ilayha rasula. Og hver eneste umma, hver eneste nation, Allah subhanahu wa ta'ala har nedsendt et sendebud til dem. For Nuh til Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Med et budskab for Allah. Hvad indbærer det her budskab? Ya'muruhum bi'ibadatillahi wahda. At tilbede Allah alene. At tawhid al-rububiyya. Eller tawhid al-uluhiyya. Wa yanhahum an ibadatil-taghut. Og de har advaret dem til at tilbede al-taghut. At det er ikke tilladt at tilbede al-taghut. Bevis for det, det er, وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةِ الرَّسُولَ أَنْ يَعْبُدُ اللَّهَ وَاجْتَنِبُ الطَّاغُوتِ. At vi har nedsendt til hver eneste umma, til hver eneste nation, så de ikke har en undskyldning på Yawm al-Qiyamah, og de vil komme og sige, at vi fik aldrig det her budskab videre til os. Det er derfor Allah subhanahu wa ta'ala har sendt til hver eneste umma, hver eneste nation, i sendebud med budskab for deres skaber, deres herre, Allah Jalla Jalaluh, at an'abudu Allah, at de skal tilbede Allah. Og wajtanibu at-taghut. Og hold sig væk fra at-taghut. Og Allah subhanahu wa ta'ala, han siger, وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةِ رَسُولَ an'abudu Allah, wajtanibu at-taghut. Og det er derfor, i den her risala også, har Sheikh Rahimahullah nævnt den allerførste punkt, og allerførste ting, det var at kende sin Rab, sin Herre, sin Skaber. Og hvad angår, hvad hedder det, Tagut, hvad betyder at Tagut? Allah subhanahu wa ta'ala har gjort ibadah til ham, fard for os, og nægte Tagut til os, fard for os. Hvad er Tagut? Ibn Qayyim rahimahullah, han har nævnt, hvad at-taghut er. At-taghut, det er, hvor mennesket går over grænsen. Hvor mennesket går over grænsen, enten i tilbedelse, eller adlydelse, eller underkastelse. Det er hvad? At-taghut. At-taghut i virkeligheden, det er flertal. Det er ikke et tal, eller det er flertal. Ordet Tagut, det er et tal, men indbærer flertal. Flertal for Tagut, det er Tawarit, ikke også? Men Tagut, selve ordet, det kommer fra Daga betyder at gå over grænsen. Daga al-ma, Allah subhanahu wa ta'ala har nævnt i Quran, at vand, det gik over grænsen.
وحملناكم في الجارية. Att vem gick över till skansen vi påjag på en skib. Så hver eneste der går over grænsen, det kalder man for at darut. Og i det her, hvad hedder det, hændelse, så betyder at darut hver eneste der går over grænsen i tilbedelse eller adlydelse, det kalder man for at darut. Allah subhanahu wa ta'ala siger, innakum ma ta'buduna min dunillah hasabu jahannam antum laha waridun. Dem som I tilbeder, sandelig I er, og det som I tilbeder uden for Allah, det er ildens, det vil brænde i ilden. Da den her ayah kom ned, så kuffar og mushrikin i Mekka, de blev rigtig glade. De sagde, det lyder rigtig godt, fordi så vil vi og Isa alaihi salam og Uzair og alle de gode mennesker, som de tidligere nationer, de plejer at tilbede, vi vil være sammen i Jahannam. Vi vil være sammen i Na'udhu billah. Så Allah subhanahu wa ta'ala, han siger, nej, det er ikke sådan. Inna alladhina sabaqt lahum min al-husna, ulaika anha mubadun. Dem, som er gode, og Allah subhanahu wa ta'ala har givet dem noget godhed, de vil være frelst fra det her. De vil være langt væk fra det her. Til derfor er det vigtigt at vide, at selvfølgelig det, som man mener med at blive tilbedt for uden Allah, det er, at den, der bliver tilbedt, han er også tilfreds med det. Han er hvad? Tilfreds med det. Hvis en, der bliver tilbedt for uden Allah, men han er ikke tilfreds med det, han er ikke en darut. Na'udhu billah. Det er derfor rigtig mange salihin, gode og raskaffende folk, der bliver tilbedt. Anbiya alaihimu salam, profeter, der bliver tilbedt. Det er ikke fordi, de er tilfredse med, at de bliver tilbedt. Nej, det er det ikke. Derfor kan man ikke kalde den darut. Darut er den, der bliver tilbedt for uden Allah, og han er tilfreds med, at han bliver tilbedt. Ikke kun tilfreds med, at han er glad måske. Opfordrer andre til at tilbede mig. Og det er derfor, Allah subhanahu wa ta'ala, han har sagt i Qur'an al-Karim, إِذْ قَالَ اللَّهُ يَا عِيسَى ابْنُ مَرْيَمَ أَأَنْتَ قُلْتَ لِلنَّاسِ اتَّخِذُونِي وَأُمِّيَ إِلَٰهَيْنِ مِنْ دُونِ اللَّهِ. På يوم القيامة, Allah subhanahu wa ta'ala vil stille det her spørgsmål til Isa alayhi salam. Ya Isa ibn Maryam, er det dig, der har sagt til folk, at tage mig i min mor, som tilbeder for uden Allah? قَالَ سُبْحَانَكَ مَا أَكُونُ لِي أَنْ أَقُولَ ما ليس لي بحق. Jeg vil aldrig sige det, som der ikke er sandheden. Og du er fri for det. In kuntu qultuhu faqad alimta. Hvis jeg havde sagt det, så vidste du det. Ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsik. Du kender, hvad der er inde i mig, men jeg kender ikke, hvad der er inde i dig. Innaka anta 'allamu al-ghuyub. Du kender alt det usete. Ma qultu lahum illa ma amartani. Jeg har kun sagt til dem det, som du har beordret mig. Yani, det budskab, som du har givet mig, den har lavet jeg videre. Yani, ani'budullah rabbi wa rabbukum. At I skal tilbede min herre og jeres herre. Og jeg var vidner, da jeg var blandt dem. Og da du har løftet mig op, så var du vidner over dem. Yani, og han vil sige, at det er ikke mig, der har sagt til dem, at de skal tilbede mig. Og jeg var ikke tilfreds med deres tilbedelse. Så derfor kan man ikke kalde Isa alaihi salam, na'udhu billah, for at darud. Og der var rigt, det er dem, som man går over grænsen i tilbedelse. Og Ibn Qayyim rahimahullah, han siger, der var rigt, kathirun. Der er rigtig mange, der var rigt. Der er rigtig mange, der var rigt, men deres hoveder, det er fem. Den allerførste, det er Iblis alaihi la'natullah. Må Allahs forbandelse være over ham. Det er Rasul Tawarit. Det er leder af alt Tawarit. Fordi han er både adlydt, og han bliver tilbedt, og han er tilfreds med det, og han bliver glad for folk, de tilbeder ham. Og da Allah subhanahu wa ta'ala fik shaitan ud, han blev forkastet. Allah subhanahu wa ta'ala, han sagde, gå væk fra min barmhjertighed. Shaitan, han sagde, sandelig Allah har lovet mig noget, der er sandhed, og jeg har lovet jer
som har tilbedt mig også noget. Men Allahs vaad, og det som Allah har lovet, det var sandheden, og det som jeg har lovet jer, det var bare et eller andet. Men I, det er jeres egen skyld, I har fulgt efter mig. Det er det, som Shaitan vil sige på Yawm al-Qiyama. Det er derfor Allah subhanahu wa ta'ala, han advarer mennesket at tilbede af Shaitan. Allah subhanahu wa ta'ala, han siger, alam ahad ilaykum ya bani Adam, har jeg ikke advarer jer, åh Adams sønner, alla ta'budu Shaitan, at I skal ikke tilbede Shaitan, innahu lakum aduwwun mubin, han er åbenlyst fjend. Han er ikke bare en fjend, han er åbenlyst fjend, subhanallah. Alla ta'budu Shaitan, yani at I ikke må adlyde af Shaitan, ikke må tilbede af Shaitan. Wa man ubida wa huwa radin, og ham som bliver tilbedt for uden Allah, og han er tilfreds med det. Og han er også tagut, yani for uden Allah, ham som bliver tilbedt, og han er tilfreds med det. Yani ham som ikke er tilfreds med det, ham kan vi ikke kalde for tagut. Men ham som er tilfreds med det, han er tagut. Ikke også? Det er til tredje, det er man da'a nasa ila ibadati nafsi. Ham som kalder folk til at tilbede ham. Yani ham som kalder andre folk til at tilbede ham. Tilbedelse, det kan være på mange forskellige måder. Yani en af de her tilbedelser, det er at folk tilbeder ham, og han er stille. Han siger ikke noget til dem. Han er tilfreds med folk, de tilbeder ham, men han vil ikke advare dem imod det. Og det kan også være nogen, der siger, nej, I skal tilbede mig. For eksempel de her mashayikh sufier, yani at de tror, at de skal tilbede deres sheikh for at opnå Allah, na'udhu billah. Der var en sheikh, han sagde, at subhanallah, har I ikke set kongen? Kan man gå til kongen direkte? Folk siger, nej, det kan man ikke. De siger, hvordan kan I gå til Allah direkte? Alle konger, de har sekretærer, de har folk, der passer på dem, og det ene og det andet. Jeg er sekretær, I skal tilbede mig, så I kan komme tæt på Allah. Astaghfirullah. Hvor folk, de siger, subhanallah, astaghfirullah. Yani, må Allah subhanahu wa ta'ala give den hidayah. Yani, det her, det er mashayikh, turub og sufiya, yani, de har mange ting. Der var også, jeg fortalte jer måske en gang, der er en sheikh, de kommer med nogle sjove ting en gang imellem. I ved godt, har I set den der tyggummi tingpakke? Yeah, når der er nogen, der tager den, så får de stød. Han havde sådan en i hånden, og hver eneste, der gav ham hånden, der sheikh, der fik stød, sagde, Allah, sheikh har så meget nur, at vi kan ikke engang tåle det. Yani, man får stød, når man rører ved sheikh. Ja, astaghfirullah. Yani, der er rigtig mange rus og dalala. Ligesom Turuq al-Sufiya, ligeledes at det er Rawafida. De har også deres khakham, eller hvad nu de hedder. De der khamani og alle de ting, som folk de tilbeder. Og tilbedelse, det er ikke kun, at man laver salat til den elitende. Men tilbedelse, det er også, at man lytter til deres ordre, som går imod islam. Fordi lovgivningen og din og sharia, den tilhører kun Allah. Hvis der er nogen, der gør det for andre, så er det også at tilbede andre ud over Allah subhanahu wa ta'ala. Na'udhu billah. Og den fjerde, det er man idda'a shay'an min ilm al-ghayb, og ham som påstår, at han kender noget af det usete, det er ghayb, han er også en darud. Det er for eksempel kahin, spåmand, spåkvinder, de folk, der fortæller folk, hvad der vil ske med dig i fremtiden, eller hvad der ikke vil ske, alt det her, det er hvad? Tawarit. Og det kan også være sahara, de troldmænd, troldkvinder, der påstår, at de kender det usete. Der er nogle folk, der tager til de her folk, der giver tusindvis af penge, kroner, og så læs lige, hvad der står her. Han siger, nej, du vil få en søn. Han bliver rigtig glad. Pludselig han fik datter, så går han tilbage og giver mig mine penge tilbage. Han siger, jeg sagde, du vil få en søn. Jeg sagde ikke, det her, det, du vil få den her søn. Du får sønnen, yani, måske næste gang. Yani, det er sådan, de løgner og bedrager folk. Der var også en, subhanallah, yani, bror, der faldt i for sådan nogle ting, hvor de så en patrons tegn. Du er født i, hvad hedder det, løvens tegn,
MashaAllah, du vil blive rigtig lykkelig, du vil blive rigtig rig, og det ene og det andet, han har havnet i RKI. Så sagde han, så gik han tilbage til sin, hvad hedder det, den her spormand, han sagde, hvordan kan det være, du sagde til mig, at jeg vil være rigtig rig, og jeg har givet dig 5.000 kroner, og jeg havnet i RKI. Så gennem RKI blev du rig. Så jeg sagde, for noget, hvad er det for noget, kan jeg da sige? Det var en fra Østeuropa. Han sagde, at du bliver rig gennem RKI. Nu tager de penge fra dig, men snart giver de det alt tilbage. Så kunne man se, at det er en løgner. Yani. Må Allah yani, tilgive ham. Yani. Men der er også, det siger jeg også selv, at når man tager til sådan nogle folk, hvilken mustawa af ilm man har. Må Allah subhanahu wa ta'ala beskytte. Og den sidste ta'ud, det er, man hakama bi ghayri ma anzal Allah. Ham, som dømmer i forhold til det, som der ikke er nedsendt for Allah subhanahu wa ta'ala. Hukum bi ghayri ma anzal Allah. Det er også ta'ud. Men der er selvfølgelig tafsil i det her, som jeg ikke vil gå alt for detaljeret i det. Men hukum bi ghayri ma anzal Allah, i forhold til, at hvis han tror, at hans hukum, det er tilladt, i modsætning til Allahs hukum, eller han tror, at hans hukum er bedre end Allahs hukum, det er det, som der, eller han tror på, at hans hukum er lighed med Allahs hukum, det er den, som vi kalder for at-tarud. Men hvis han ved, at han stadigvæk laver hukum bi-ghayri ma anzal Allah, men han ved, at han er syndig, hvad er det, han ved, at Allahs hukum er bedre eller lignende, så er han syndig, så er han ikke en tarud for den sags skyld. Men han gør det for sin shahwas skyld, for sin magts skyld, eller nogle andre årsager skyld. Det gælder også de qudat, som måske en dommer, som dømmer i forhold til det, som ikke er nedsendt for Allah subhanahu wa ta'ala, men han ved, at den hukum, som han skulle dømme i forhold til Allahs hukum, han gør det, fordi han har set dollars penge under bordet, og han har taget den, og så har lavet hukum på det, som der ikke er nedsendt for Allah, men han ved inden, at det her det er forkert, men han gør det for penges skyld, det kan vi heller kalde for at-tarud, men han er syndig selvfølgelig, med stor synd, for ikke at lave hukum i forhold til det, som Allah subhanahu wa ta'ala, han har nedsendt. Og det her, det er også en af de meget diskuterede emner i dag, hvor tahkim med qawanin al-wad'iyya, de menneskelavede lovgivning, der er. Det er, hvordan og hvorledes skal man forstå det. Det skal man forstå i forhold til det, som ulama de har forklaret os. At det er ikke hver eneste person, der laver tahkim, bi ghayri ma anzal Allah, er kafir. Der er nogen, der bare generaliseret alt, og de har bare en stempel af kufr i deres lomme, og laver tahkim på alt sammen. Det er ikke sådan, det skal forstås. Allah subhanahu wa ta'ala, han siger i Qur'an al-Kirim, وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنْزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ. Og han siger også, فَأُولَٰئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ og فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ. Der kan være forskellige stadier for det her. Derfor Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma, han siger, لَيْسَ بِكُفْرٍ إِنَّمَا هُوَ كُفْرٌ دُونَ كُفْرٍ. Det kan også være, at det er en kufr under kufr. Det er ikke, at man går ud af islam, men det er selvfølgelig en ma'siyah, en syndig handling. Det er kufr akbar, selvfølgelig, hvis man tror, at den her hukum, den er bedre end Allahs hukum, eller den er lige med Allahs hukum, eller man gør det for at man tror på, at den her hukum er bedre end det, som Allah subhanahu wa ta'ala nedsendt, så er det selvfølgelig kufr, og den her person, han er ta'ud. Men hvis man gør det på grund af, at man er tvunget til det, eller man gør det for nogle andre årsager, og man ved, at Allahs hukum, den er den bedste, og den er vigtigste, så kan man ikke sige, at vedkommende er kafir, og man kan heller ikke sige, at vedkommende er darud. Wallahu a'lam, det er kort af en lang diskussion, og en lang emne, kan man sige, ikke også. Og når vi er så sent, så er der heller ikke mulighed til at diskutere det her emne i detalje. Og bevis for det, Allah subhanahu wa ta'ala, han siger, la ikraha fi din, der er ikke nogen tvang i vores din, qad tabayyana ar-rushdu min al-ghay, og sandheden og falskhed, det er blevet klar og tydeligt, man yakfur bi at-taghut, ham som laver kufr med taghut, wa yu'min billah, og tror på Allah, faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa, han har taget fat i en rigtig hård ring, rigtig stærk ring, lan fisama laha,
og man kan ikke gå væk fra den. Allah subhanahu wa ta'ala er den hørende og alvidende. Og præcis det her, det er det, som la ilaha illallah betyder. Betyder, at man laver iman på Allah, og man laver kufr på alt andet, der bliver tilbedt ud over Allah. Og det er alt andet, der bliver tilbedt ud over Allah, det er også inkluderet af tawhid. Det er at tawhid. Det er kalimat at tawhid, la ilaha illallah, der betyder det her. At man bekræfter, at ingen der har ret til at blive tilbedt undtagen Allah. Og selvfølgelig Muhammad Rasul sallallahu alaihi wasallam er hans sendebud. Efter det her, så nævner Sheikh rahimahullah, at ra'sul amr al-islam, at den væsentlige og vigtigste ting, det er islam. Og den søjle, det er salat. Og toppen af bjerget, yani, toppen af bjerget, den aller væsentlige ting, det er al-jihad fi sabilillah. Al-jihad er stræb i Allahs vej med alle dets betydninger og meninger inkluderet. Ikke også? Det er det, Sheikh al-Islam rahimahullah, han har nævnt i sin bog. Og det er også de tre svar, man vil eller spørgsmål, man vil få i kraven, at man dinuk, hvad er din din? Man rabbuk, hvem er din herre? Og man rasuluk, eller hvem er det, som du har, det er din rasul, eller den, som du plejer at efterfølge. Ikke også? Hvis man har kendt det her med detaljer, med dets beviser, og man har praktiseret det i sit liv, så vil man kunne svare på de her tre spørgsmål i sin krav. Og hvis man ikke har gjort det, så vil man, na'udhu billah, være blandt taber. Må Allah subhanahu wa ta'ala gør os blandt dem, som er og bliver succesrige, og holder fast på sin din, både i den her dunya, og når han bliver lagt i sin krav. Må Allah subhanahu wa ta'ala gør os blandt ahl al-tawhid. Må Allah subhanahu wa ta'ala gør os blandt dem, som løfter al-tawhids flag, og holder fast på den, og spreder den. Og må Allah subhanahu wa ta'ala tilgive mig og jer, og alle dem, som har deltaget i vores durus fra synder. Og må Allah subhanahu wa ta'ala dække vores og alle muslimernes synder. Må Allah subhanahu wa ta'ala, hvis vi har sagt noget forkert, så er det fra mig og shaitan. Hvis det er rigtigt, så er det alhamdulillah at tawfiq for Allah subhanahu wa ta'ala. Og et hver menneske kan lave fejl. Derfor jeg laver tawbah til Allah subhanahu wa ta'ala, hvis jeg har begået fejl i de her durus. Og med det her, så slutter vi vores bog, og må Allah subhanahu wa ta'ala gør det til en stor belønning på Yawm al-Qiyamah for os alle sammen, både dem, som lytter og dem, som underviser, så vi kan høste vores hasanat hos Allah subhanahu wa ta'ala for det her ilm, som vi har modtaget eller givet. Må Allah subhanahu wa ta'ala acceptere det kun for hans skyld, og må Allah subhanahu wa ta'ala give os tawfiq til at forstå vores din på den rette måde, som salaf al-salihin har forklaret den og taget den fra sahaba og Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa sallallahu tabaraka wa ta'ala ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. نبضة تطوى لا ما لبك إلا تقدير نمشي على نهج النبي والصحابة ما هو بمقصدنا نجمع دلالير وما هو بمقصدنا مقال كتابة نبضة تطوى لا ما لبك إلا تقدير نمشي على نهج النبي والصحابة ما هو بمقصدنا نجمع دنانير ما هو بمقصدنا مقالو كتابة ترى تطوى والليالي معاسير يفتح لنا رب الباريات بابا جهودنا ما يوم راحت من خسير بالعكس زادتنا من الله رحابة
بالعكس زادتنا من الله رحبا.